Og her er så sangen om Jens fra fabrikken. I grunden en værste rut. Når man mødte på morgen, sagde Jens bag maskinen i tog og fra hylder og sprut. Den bevægelse, som foregik fra hånd til mund, han stilt havde lagt ind i maskinen. Et særsyn af klasse, han sprængte rekorden. Det var altså måske noget med rutin. Når klokken slog 12 og en fløjte så vest, var Jens altid først i turen. Dog ej for at spise, men nøllerne røg, er det samme, det gjorde seruten. Så talen sådan om lyst og fast, siger han aldrig aviser fik læst. Men når han addede til sin maskine gik ned, ja, der var køledisken som blæst. At ulykker ikke altid opstår hjemme, det er Jens en dag så tydeligt bevist. Han sov som en sten, og hvem fanden kan vække en drang og så tæt på en kist. Men pludselig så slog han så vildt ud med ham, at en øl røg på gulvet fra hans mave. Hans venstre hånd, den traf direktøren, mens den højre røg gennem min sav. At lære måske også drikker lidt i smug, tja, det blev aldrig rigtig konstateret. Men hånden den er red, den er syd på, men fik så bare lige vendt den forkert. Katastrofe skreg pressen, erstatningsbyt ud, 100.000 til Jens på en tjek. Så var hans højre hånd ej længere kun hælde, det han sparede i slid på sin pæk.